er ingen kul herude. Der er ingen kul derude, nej. Han ligger ikke. Den smule vild er tilbage og gør ingenting. Det betyder sgu ikke noget, nej. Ja, nu har jeg gået over videoafdelingen. Så har bare lige 15 sekunder. Skal vi bevæge os? Fordi jeg skal have delt et bestemt tildelt netværkstræ. Og den skal så pege hen på serveren. Der var så nemlig også det, som jeg blev nødt til, fordi den der meget nye har de der kollektor. Men når jeg så ude på aftenen, så var jeg... Må du ikke? Ja. Så må det jo ikke. Nej. Så må det jo tilbage, at ham der Niels, der han måtte godt på at læse i stedet. Ja. Det ja. Men jeg bruger jo stadig det er der stikket Fox XBMC. Ja, vi byder her velkommen til Det Mundre Køkken, og vi har her Henning Høj, som vil fortælle lidt om, hvordan man steger en pølse rigtigt. Og vi er ved at brænde pølserne af. Så er vi den her pølse. Ja, så vi er smidt på. Altså, sådan nogle små ældre, de kan jo godt blive det, de skal. Jamen, det kan de. Ja. Det er bare ikke så langt brændtid, har du det? Jo, det er nede i bunden, der er sådan en klæde. Ja. Nej, det ligger ovenpå. Vi er ovenpå, nå? Ja, jeg tror, det går ned under. Nå, det kan godt jeg være. Jeg tror, det er pakket ind for... Det kan godt være, ja. Det var 27 grader om aftenen, og så var det omkring 30 grader om dagen. Det var lige til at mærke. Og da jeg så kom hjem... Så tager det næsten 2 minutter hver gang. Altså, den lige have den mere varm, skal den ikke det? Jo. Så overtager jeg den. Så kan du få den væk fra det løbende ubad derovre. Så kan du så se de der forskellige, der ligger på. 176 grader. Det er sgu da godt, man må tro. Ja, men jeg sagde også at kigge om projekter. Ja. Det var sgu endda Elgiganten, der havde den. Det er en 7x7 centimeter. Det lyder som om, man skulle have købt et stykke, og det bliver resten af året.